Vi skal bare svare på spørgsmålene. Præst, hvad skal der ske i aften, hvor præsentere tøj? Jeg ved det ikke, yes. Men jeg er spændt på det. Jeg er virkelig spændt på, hvad du har i posen. Ja. Så er der spørge, hvordan er den nye dragt at gå i? Præst, er det stadig mig? Ja, det er dig, præst. Fantastisk behageligt, og jeg glæder mig til, at vi skal vise den frem til hele Danmark. Har I set den nye spildragt? Nej. Har I set den nye udbanedragt? Det vil sige, at der er også nogle overraskelser her i aften. Vidste I, at vi skulle præsentere en ny spildragt i aften? Nej. Det vil sige, at så er der også noget, I kan glæde jer. Nogen gjorde. Nogle gjorde i hvert fald, det ved jeg. Men udover at præsentere jer jeres fine dragter, så skal I også se den nye spildragt i aften. Den er simpelthen så flot. Kappa har jo ikke så mange. De er jo ikke sponsor for ret mange i Danmark. De er sponsor for FCK og FC Fyn, og på sommerferien så er de kun sponsor for FC Fyn i Danmark. Så det er lidt stort for os i FC Fyn at få lov at spille i Kappa. Så jeg håber, I vil bære den med ære i foråret, fordi jeg tror, det er en ære for os alle sammen at spille i Kappa. De herrer, kan I have et godt forår. Tak.